Velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag der skal vi spille noget Sims. Eller vi skal egentlig ikke spille. Vi skal kigge på det nye kit. Der er kommet to nye kits. Der er kommet Simtime klæder kit, og der er kommet badeværelsesindhold kit. Og for at være helt ærlig, så har jeg kun købt den ene. Jeg betaler selv for det, som jeg spiller med. Undskyld, jeg kunne ikke lige stå, men... What? Stop. Nej, jeg vil ikke have dig ind. Nej. Nej. Gå væk. Kan vi ikke lige... Det her... Det gider jeg ikke. Få Sim til at gå. Du skal ikke være her. Det er ikke... Jeg kan ikke huske, jeg har lagt to tæpper, men jeg har nok tænkt, hvad for en passer bedst, og så har jeg glemt at slette den ene. Nå. Godt. Pyt. Vi skal snakke om kits. Hvorfor sker der altid sådan noget her, når det er, at jeg skal til at tjekke et eller andet, eller vi får noget nyt, så sker sådan noget her? Nej. Caleb, eller hvad du nu hedder. Er det ikke Caleb, du hedder? Nej, du hedder George. Jeg troede faktisk, du hedder Caleb. Hedder du Caleb på engelsk måske? George, du skal ikke være her. Jeg vil ikke have dig her. Godt. Jeg køber selv, for at vende tilbage. Jeg køber selv mine pakker. Der er ikke nogen, der betaler dem for mig. Så jeg har valgt Simtime. Det er klæder kit. Det er nogle sjove navne på dansk. Simtime klæder kit. Er jo en undertøjspakke. Mine simmer sover, som I kan se, sover som regel i nattøj. Så jeg kan ikke lige helt se, hvornår jeg skal have det. Hvornår jeg skal bruge det. Nej, altså, så skal det være, fordi vores morolle i vores okult baby challenge skal forføre nogle mænd. Så nej, det har jeg valgt ikke at købe. Men jeg har valgt at købe badeværelsesindhold kittet. Og som I kan se, så sidste afsnit i onsdags, der flyttede Tiana hjemmefra. Så jeg har faktisk indrettet hendes hus, men jeg har ikke indrettet badeværelset. Badeværelset tror jeg faktisk ser ud som ligesom, når man flytter ind. Men altså, jeg ved ikke, om vi lige kan gøre sådan her. Ja, så hvis vi kigger her, så har vi stuen her. Jeg flyttede de her billeder med fra det andet hus. Det er første generation Snehvide, hendes mødre. Her har vi hendes mødre og Tiana og hendes lillebror. Hun har et lille kontorområde her, hvor hun kan skrive hendes bøger. Så har vi et lille sofa-arrangement herovre. Og hvis vi lige drejer omkring, sådan her, jamen så har vi simpelthen spisebord og køkken. Og jeg har, er det her ikke også et kit? Industriel kit, mener jeg. Jeg synes, det ser mega fedt ud og passer rigtig fint. Jeg gjorde lige skabene lidt mørkere. Men altså tænkte jeg, at det passer rigtig fint ind her. Man kunne godt lige forlænge den en tand her. Kunne man ikke det? Nej, det kan man måske ikke, så er det måske lidt for svært at gå igennem. Men ja, hun har ret mange penge, og jeg tror faktisk ikke helt, hun har nok til at købe restauranten endnu. Så vi skal også passe på med, hvor mange vi bruger. Jeg er rimelig sikker på, at der var sådan en skab over her. Nå, det må vi lige se. Soveværelset, som I så, er herinde. Det er rigtig svært at være i sådan et lille rum. Der er ikke meningen, der skal være to tæpper. Vær lige på pege. Hun har en lille kommode herover med lidt makeup og en smykker og lidt lys. Hun kan godt lide lidt wellness, så der er også lige lidt af det. Den her kommer fra hendes teenageværelse. Jeg tænker, hun er ung voksen, så... mange af tingene faktisk fra hendes, der er flere ting fra hendes teenageværelse, men det har hun lige taget med som lige et område til, hun lige kan smukkesere sig, og hun har en lige til at hænge sine ting og
lige kigge på sig selv, inden hun går ud af soveværelsesdøren. Indgangen har forresten herover med et lille spejl, så hun kan lige se, hvordan, man ser, hvordan det ser ud, når, ja, inden hun går ud af døren. Og badeværelset er lige her. Jeg har hængt sæbe op, faktisk. Jeg tror, det er det, jeg har hængt op. Vi kan ikke gøre noget, fordi han er på vej ind. Kan du ikke lige gå igen? Sådan der. Tak for det. Nu burde vi da kunne gøre noget, ikke? Der er ikke en vampyr, der er ved at bryde ind. Vær sød og lad os komme ind i... Kom videre i spillet. Tak. Men vi kan jo ikke gøre andet end at vente. Han skal nok helt ud af bygningen først. Kan vi ikke lige spole lidt så? Det var lidt, vi spolede. Jeg tror faktisk, hun er klar til at vågne, så kan vi ikke bare lige få dig til at skrive lidt på din bog? Så du ikke bare ligger og venter på, at vi vækker dig. Fortilskrivning af æbletræet, du kan gro. Hallo? Altså, hun er i virkelig godt humør. Det ville være fedt at spille nu, men det har jeg faktisk ikke lige tid til. Er han ikke smuttet? Hvor er han henne? Hvor er indgangen overhovedet til det her hus? Er det herme? Det er det. Er han ikke væk? Jeg kan ikke se ham. Nu står der bare en kasse her. Kig efter snekugler. Nu. Og en, der sover herude i kulden. Hvad kan vi lige gøre? Fordi jeg kan vel ikke engang lige gemme eller noget. Kan vi lige låse døren? Lås for vampyrer. Nej. Okay, det kan man ikke. Kan jeg gemme? Jeg kan heller ikke gemme. Der er jo ikke nogen, der er ved at bryde ind. Hvad hvis jeg nulstiller hende? Ej, hvor er det irriterende. Nulstil. Hun fryser. Nej. Og vi kan ikke engang købe en termometer. Jeg tror ikke, vi har et termometer i det her hus. Har vi? Så må du lige have noget varmt tøj på herinde. Tøjsæt. Skifttøj. Vintertøj. Ej, hvor er det irriterende. Jeg kan ingenting gøre. Sådan. Fint. Så pauser vi. Vi skal lige huske at købe termometer. Okay. Godt. Jeg håber ikke på, at velkomstkomiteen kommer nu, fordi det har jeg ikke tid til. Vi skal lige have den her. Det er bare nemmest at finde herinde. Vi skal lige have nogle cheats sat på. Testing cheats on. bb.move. Objects. Sådan. Og så kan den hænge lige hvor vi vil have den. Jeg vil gerne have den lidt tættere på døren. Sådan der. Nå, jamen skal vi ikke bare lige... Vi starter med at sælge det her ekstra tæppe. Og så tænker jeg lige, vi sælger alt det her inde. Okay, jeg tror også bare, vi lige sætter et nyt lys ind. Der er alle de nye ting. Jeg har også lige købt Vintage Glamour pakken. Så wow, det er gult herinde. Væggene er faktisk meget gule. Gør det noget? Det synes jeg faktisk, det gør. Jeg vil faktisk gerne have grønne væg. Ja, så Vintage Glamour-pakken vil selvfølgelig også lige påvirke det lidt. Sådan her. Ja, det kan jeg bedre lide. Jeg havde... Det er lige på tilbud nu. Så tænkte jeg, det skal jeg da have. Så derfor så har jeg købt det.
Det er meget sjovt, det her med fisk. Der er ikke fisk på dem alle sammen. Nå. Skal vi bare have det i en grøn farve, sådan her? Ja, det har jeg ikke noget imod. Så skal vi lige se, om der er nogle andre fliser. De er faktisk nogle ret billige fliser. Er der nogen, vi har råd til at købe? Men det skal være nogen. Dem her kan jeg. De er fine. Meget neutrale. Godt, så går vi ind i genstande, vis alle, og filtrer efter gets. Fordi så tænker jeg nemlig, at den har det er sådan jo fjernet Vintage Glamour pakken, eller hvad den hedder. Er det ikke det, den hedder? Jo, Vintage Glamour indhold. Godt, jamen det her. Men det er jo egentlig kun rod. Så skulle jeg ikke have slettet. Jeg skulle ikke have slettet det. Jeg tænker også lidt, er badeværelset stort nok? Fordi at der er ret meget mange ting, som kan stå på noget. Så skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan flytte det her lidt. Hvis nu vi flytter denne her herover. Rykker denne her en tak. Rykker denne her en tak. Rykker denne her. Tak. Man kan stadig komme ind ad døren. Man kunne også rykke døren en lille smule hen. Og så rykke denne her en lille smule hen. Og så den her en tak hen. Så får vi nemlig et større badeværelse, hvor vi har plads til mange flere ting. Okay. Badeværelse. Men så skal vi bare lige fjerne kits igen. Jeg tænker, at vi skal have noget plads til at sætte de her ting. Og det må gerne se lidt brugt ud. Okay, jeg kunne godt tænke mig, at den her eller den der. Eller helt hvid. Okay, hvad koster 150? De her brugte koster 100. Jeg ved hvad, vi tager det bare lige brugt i grå her. Det kan vi godt. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om indretningen nu. Så vi gør sådan her. Sådan der. Og den her, herhen. Og så kunne man jo have en bruser herover. Det må gerne være sådan en. Det var faktisk den, der var der lige før. Så man lige går ind fra siden. Sæben er lyserød. Lige meget hvad. Så kan den lige så godt være den der grå farve. Det er super fint. Så skal vi have et toilet. Vi kan bare have sådan en dejlig billig en. Jeg kan godt lide at have toiletter op ad væggen, men så mangler der bare et eller andet herovre. Men så vær, at vi kan sætte et eller andet, hvad hedder det? Rod. Clutter. Det er jo badeværelsesindhold pakke. Det er hvad der er et eller andet, vi kan sætte. Jeg vil gerne have et spejl. Det kan godt være, at vi lige skal have en håndvask. Nej, den er jo nede i vasken, så det er fint. Martins spejl. Er der ikke sådan en medicinskabsspejl? Jeg vil heller ikke have, at den bliver for dyr. Det er medicinskabsspejlen. 145 og 50. Okay, den er rimelig lille. 75. Den kan jeg godt lide. Den tager vi. Vi kan jo altid opgradere efterhånden, som hun tjener nogle penge. Godt. Nu siger vi det. Og så går vi tilbage til kids. Godt. Jeg har set. Ej, jeg tror altså, vi flytter den her over. Og så sætter vi nogle noget toiletpapir her. Men jeg har set dem her. Jeg kan godt lide den til hende, den grønne. Jeg tror, vi skal have den her grønne en. Sådan der.
Og en badmåtte, så skal den jo matche. Tænker vi rykker den ind her. Men kan vi ikke godt have en over ved vasken også? Sådan her. Kommer godt nok til at være lige over for hinanden, men pyt med det. Ej, der er simpelthen så mange spændende ting. Jeg har lyst til at lave en lang væg med borde, men så kommer den der til at sidde til den ene side. Det har jeg ikke lyst til heller. Godt, vi skal have sådan en her med tandbørste. Den der var grøn. Ja, vi skal have den her tandbørste. Den kan være lige der. Badedufte. Det ligner vat-ting. Kunne man jo godt bruge. Ja. Der er også en tandbørstepakke. Det er lige med at frem. Altså, det er en ret stor tandbørste, ikke? Hvad skal det forestille? Er det en elektrisk tandbørste? Så har den tandbørstehoved på, ikke? Vi skal jo have sæbe. Hvad for nogle farver? Den der grøn-gul, synes jeg ser lidt voldsom ud. Hun har meget sådan grøn-brun tema. Så nu vælger vi en brunlig. Den her er meget fin. Kan man ryk denne her sådan lidt herover. Så tror jeg faktisk gerne, jeg vil have tandbørsteglasset på den anden side. Sådan her. Ja, perfekt. Det kan jeg godt lide. Sådan en bøjle. Natbøjle måske. Jeg har aldrig brugt bøjle. Skal vi have noget? Den er revet lidt i stykker. Prøv at se. Ej, det ser sjovt ud. Hvad er den her? Den har sådan en fin mønster. Lyserøde roser. Ej, hvor fint. Det har jeg lyst til, hun skal have. Der var en mere. Brunt og helt almindelig hvidt. En kam. Ej, hvor fint. Det kunne hun godt have stående. Jeg tænker, at de her smykkesring, der er en. Der er sådan helt fin. Og så sådan lidt med rodet. Teenage-reol for fanden plastisk. Skuffer-reol for fanden plastisk. Altså, jeg tænker, hun er en ung voksen. Alt er nyt. Og hun er lige flyttet hjemmefra. Det kan godt rode lidt. Den har hun tæt på her. Så skal hun også have sådan en hudplejeserie. Det skal hun da. Vi holder det stadigvæk lidt i det grønne, brune tema. Den kan godt stå sådan lidt foran. Så tænker jeg faktisk, de her kamme godt kunne ligge herover. Er der kommet flere pladser på bordene? Jeg synes, der er meget plads i forhold til, hvad der plejer. Prøv at se her. Stikkontakt. Prøv lige at se. Der er lige en stikkontakt til, når man kommer ind ad døren. Ej, den skal være på den her side. Og den her, det er sådan en sensor-ting. Dæmper hedder det. Den tænker jeg, der skal være herinde, så hun lige kan dæmpe lyset. Toiletrullen. Den skal vi jo have. Vi bliver nødt til at have den lige lidt på bagvæggen. Og der er både den ene og den anden vej. Der er den her brune. Altså, jeg er jo mest til, at det vender den her vej. Jeg savner lidt, at den står på en væg lige her. Ja, det er så irriterende, man skal nå helt om bagved. Især fordi, jeg er ikke særlig høj. Jeg har ikke så lange arme. Så jeg kunne godt bruge, at det var lidt længere. Men nej, sådan er det. Creme. Hvad er det her? Tandlak. Sæbe. Vi kunne godt have sådan en sæbe her også. Men så ville den nok stå herover ved siden af den anden.
Det tror jeg, den ville. Hårtørren ville helt sikkert være herover. Er det den farve, vi vil have? Okay, det er træls, at... sådan. Nej. Det er træls, den er ovenpå, var det, jeg vil sige. Jeg tror, det er den der. Ej. En tandlak. Ej, jeg snakker lidt højt. Undskyld. Jeg tænker, fin, den kan lige rykke lidt frem, måske. Sådan, den er lidt herhenne. Ja, det tænker jeg er fint. Håndklæder. Ej, der er så mange spændende ting. Lotion serie. Toiletsvubber. Det skal vi da have. Også grøn farve. Den kan sagtens stå herover. Hovsa. Nu kom den på den anden side af væggen. Sådan her. Så fylder man lige lidt i det her rum herover. Den er godt nok lidt langt væk fra toilettet, er den ikke det? Men jeg synes også, det er træls, hvis toiletrullen er lige opad. Er det ikke? Nu går den lidt ind i væggen. Hallo? Den skal gå lidt ind i væggen, men ikke helt sådan der. Og så denne her skal... Sådan der. Perfekt. Okay, hvad skal vi mere have? Hvad skal vi mere have? Der er et eller andet her. Håndklædesæt. Det ville jo være smart med i hvert fald noget håndklæde herover. Så jeg tænker, det må gerne være lidt rodet. Plus, så skifter den. Jeg tror godt, denne her kunne passe meget fint ind. Jeg har lidt lyst til, at der skal være en hylde eller et eller andet herovre. Brusemarker. Ja. Ej, det her passer bare så godt ind. Jeg tror, den skal stå lige her. Så at man lige kan gå ud og tage det, man lige har behov for. Tryghedslampe. Okay. Hvor er den end der? Man kunne godt have sådan to lamper her. Ved siden af. Er det ikke sådan nogenlunde samme højde? Det er svært for dine... Nå. Ja. Hovsa. Ej, det går godt. Den der. Sådan. Sådan. Den skal lige... Cirka der. Godt. Godt. Hvad har vi her? Opstil og udstil badeværelsesbakke. Det kunne vi jo godt lige have stående herovre. Så tager vi lige toiletpapiret lidt frem. Den kunne godt stå der. Det kunne vi godt. Og så er der den der lotion. Var der ikke en lotion? Det er tandlak. Og håndklædesættet kunne også være rigtig fint lige at have liggende. Kunne man tage... Nej. Det er irriterende, fordi den der, den rykker ikke helt op. Eller den rykker ind i væggen. Det synes jeg er lidt træls. Sådan her. Ja, det er bedre. Kan man så ikke lægge håndklæderne herover? Den kunne godt stå der. Så kunne jeg godt tænke mig, at den her lå foran, men ikke helt sådan der. Så er der stadigvæk sådan lidt bordplads, og det er ikke helt gennem væk. Ja, det kan jeg lide, det kan jeg lide. Skal vi have den her creme her liggende? Kunne jeg godt lægge ham bagved, og så have de her to cremer. Skal vi have dem her? Jeg tror, at vi rykker den her lidt hen. Sådan her. Okay, vi skal have bordet lidt længere tilbage. Sådan der. Og så vil jeg gerne have den sådan cirka her. Ja, det passer meget godt. Der er lidt rodet her. Så er der de her
Stickers. Ej, den her lille skildpadde. Vi har et meget tomt område her. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvad vi skal have her. Men lad os få nogle stickers, så. Nå, den her væg kan jo bare være sådan en vandvæg. Okay, det er ikke vand. Hvad er det her? Nej, hvor er den fin. Ej, skal den stå herovre? Hallo, jeg kigger lige på dig, mens du er på toilet. Nå, den børster tænder. Hallo, skal vi børste vores bisser? Nå, hvor den sød. Ej, hvor den fin. Okay, den her video bliver lidt længere, end jeg havde regnet med, men det er okay. Skal vi have dig sådan lige lidt? Jeg tror, jeg vil have den her her, og så kan jeg skildpadden herover. Sådan der. Okay, den har vi. Vi mangler den her. Og den har vi. Den har vi. Jeg tror, vi skal ned af. Fiskene. De blå fisk hører til herover. Og den der, der. Hvad har vi her? Nå, den her i bad. Ej, hvor er det sødt. Jeg er vild med det. Den her, så rykker vi dem her lidt op. Ja. Den kan sagtens være der. Godt, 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 godt. Den der, der er i bad, kunne jo sagtens lige sidde her under håndklædet. Ej, hvor fint. Okay, jeg går lidt for meget op i det her. Den her kan være her. Så rykker vi valen lidt. Den har vi. Den har vi. Den har vi. Okay. De andre er sådan lidt mere konfetti-agtige. Jeg tænker, at det kan være, at det ser lidt tomt ud herovre. Men det er okay. Det er værd, at hun køber sig et badekar på et tidspunkt. Så kunne den jo sagtens hænge herovre. Men hun har ikke lige brug for en barbermaskine. Denne her badedufte fra Salbad står også lidt herovre. Og så har vi det her tandlak. Så jeg tror, at vi siger, at det var det for i dag. Spændende med en ny pakke. Det det er vildt spændende. Og nu har vi fået indrettet hendes badeværelse. Og hendes hus. Godt nok ikke med badeværelsesting, men det er også blevet indrettet. Hun er så klar til at starte arbejde. Og hun har ikke helt råd til sin restaurant endnu, tror jeg ikke. Så det kan godt være, at vi lige skal have tjent lidt flere penge. Men det er det for i dag. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du så med. Husk at like og subscribe, hvis du kan lide, hvad du ser. Og ellers, så glæder jeg mig bare til, at vi ses igen. Kan I have det godt? Hej hej!